Fuck the police! Jeg kan ikke sådan en skid. Kør ind i dem for helvede. Jeg tog sig, mand. Kør ind i koppen. Kør ind i koppen for helvede. Ind i politiet. Yeah! Jeg gjorde det, man. Du bliver bare skudt. Halløj. Kom ned, AK. Kør koppen ned for helvede. Bakker du ned? Kom ned for helvede. Kæft, min driving skills er awesome. Det er mig. Fuck the police. Politiet er dernede. Ja, ja, jeg kan se ham. Jeg, kom ned for helvede. Lord, jeg fucker min bil op. Lord. Nej, så er det hjem. Nej, så er det hjem, little boy. Hvad hedder han? Simon Shit. Ham der lige smidt. Jeg har sgu da ikke nogen pistol. He has another gun. Kæft, det ser sjovt ud, at du er så er det Emma, han må bare, selvom jeg prøver at køre ham ned, men lige meget. Så jeg går over og bliver chief, så jeg kan lige smide ud af det her crew. Kan du ikke lige, hvad fanden hedder det nu? Jeg klemte. Politimand mere, vel? Nej. Kan du ikke lige kalde på nogle medics eller et eller andet? Lort. Der er ikke engang nogen admins. Oh shit! Hvad? Jeg fyrede ham. Du hvad? Jeg fyrede ham, da du dræbte dig. Lord. Kan man ikke gøre sådan, så en permanent aldrig kan være en panser mere? Nu kender du provokationer. Jeg skulle bare lade være at irritere andre. Og den eneste, der kan fyre mig, det er borgmesteren. Kan du ikke lige i det mindste finish mig? Det kan jeg ikke som kop. Der er en medic. Er der en medic? Skønt. Hvorfor? Nå. Nå, ikke noget. Oh my god, jeg keder mig! Nå, sådan. Jeg reconnecter lige. Nå, nu Simon Smith blevet, hvad hedder det? Ambulance-medic. Fuck you, Taylor! Går ind og bliver medic, så fyrer ham. Kan du ikke gøre det? Nu prøver jeg lige at fyre ham. Jo, det kan jeg godt!
Kæft, hvor griner. Og du fyrer op en anden kop. Vi er lige failet der. Vent et halvt minut for at kunne demote ham, mand. Lols. Ja, en sekund. Ni. Dø, mand. Fem. To. Så blev jeg fyret. Lol. Rage er de. Bitch! Der er så kommet køre op der er ambulancen. Okay, jeg er inde igen. Fucking dårlig bil. Nu skal jeg dem med ham der Simon. Eller hvad noget hed. Han er paramedics. Okay. Jeg skal hjem. Kom og skub mig, helt seriøst. Hvor er du? Det er punkteret min dæk, så jeg kan ikke køre. Okay, jeg skal bare lige komme ind i byen først. Jamen jeg har aldrig på video, jeg er på Chivi. Chivi? Der er du jo. Med min awesome driving skills. Hvor er du? Jeg er her. Køn jo. Det var ham Jack igen. Nu har jeg set det her med ham træk. Men hvad, der er ham pansersvine. Eller ex-panser. Jeg skulle lige køre ind i mig, man. Idiot. Nope. Ups, jeg har fucket min bil. Hvad skete der? Du dræbte mig med din bil. Okay, det er så sjovt. Oh shit. Oh my god, så ser man bare dig, der var fyr. Jens Weimann. Jens Weimann. Jeg får 200 i hver gang, jeg får Pageman, ikke? Ja. Yeah. Hey, hvor er ham der faggen henne? Så må jeg få min hævn senere. Kæft, man, så blæser du bare ud. Hvor er du? Jeg kom op på jorden. Hey, har du endet lære, eftersom du bare døde af en eksplosion? Nej, men død med forbundet lære. Ja. Nå, så er sgu derfor, jeg ikke døde, fik en lære sidst jo. I vores apartment. Det er sgu fordi ilden dræbte mig. Hey, der er ham der Simon Smith, mand. Ham demoter jeg også. Dårlig kid. Ham dræber jeg lige. Det kan jeg da se. What the f***? Så dæmmer han mig bare, mand. What the? Jeg har din MP5. Lover du dræber det svin? Jeg har din MP5 i det mindste. Ja, okay, nu skal jeg bare. Nu skal jeg ind på reconnect igen, mand. Fuck så røv. Jeg tror ikke, jeg har reconnectet 4-5 gange nu, mand. Crazy. Jeg prøvede også at få dem der.
Jeg fik ingen af dem. Ja. Jeg ser bedre til at skyde perp nu. Spil lidt mere. Hvad? Spil lidt mere perp. Jeg spiller det næsten aldrig. Nej. New life rule, fuck mig, man. Kan du ikke lige sige noget andet? Det gør jeg, man. GG. Ej, det gider jeg ikke. Fuck it. Hvad nu? Jeg gider ikke rejoin. Det vil være nederne for seerne at se det. Jeg mistede dig, Anja. Jeg har nok reconnected 4-5 gange, mens du er optaget, så. Ja, jeg er jo stadigvæk. Ej, de tilgiver mig nok, man. Ja. Jan rømmer selv lidt med ham. Det er der skal være to kids inde i søvn. Men så tænker jeg bare lige, hvad for nogle serier? Nå. Fuck dig. Okay. Play! Nej, tryk install content, din homo. Jeg gider fucking ikke at gøre det nu. I wanna play! Hvorfor spawner jeg ikke bare min bil? Men nu løbet hele vejen ind til byen, det er flot. Hvor langt har du så løbet? Hele vejen til byen, til Tides, nu er jeg. Nå. Men hvorfra? Cardealer. Jeg spawner kun i Cardealer nu, af en eller anden grund. Er det kun Cardealer, eller? Jeg kunne huske, der var en overgang, hvor man bare kunne spawne ved tanken ind i byen. Jeg kunne spawne med Cardealer og så tanken en gang. Det tyder, at jeg kunne spawne med Cardealer, da jeg begyndte at spille på den igen. Ja. Nå, hvor er ham Simon igen? Nu har jeg en større grund til at få hævn. Ja. Jeg fik faktisk med Simon der. Det var ham med hans ven, der dræbte mig. Ja. Hvor er du henne? Okay, henter du lige. Jens Røg, man, du skal dø! Fuck, man, så fejler jeg. Jeg er oppe i... Ups! Idiot, så hopper han ud foran. Nej, du bliver skudt heroppe, Lasse. Hvor op? Oppe i apartments. Nå, jeg kommer. Men jeg har ingen våben mere. Nej, jeg har en P5 stadig. Fucking great, man. Var det altså våben på? Ja, det var mig. Og jeg står 10 penge. Ja, jeg troede, jeg ikke havde nogen med det her, åbenbart. Det var skyde mig, jeg står 10 penge. Shit, du gav mig chok. Finish ham. Og face death. Deck rammer. Face death, det er der nogen, der siger. Kan du ikke lige give mig en MP5? Great. Jeg har altså ikke nogen lockpicks til at raid. Nå, så skyder vi bare gennem døren. Højere op. Jeg skød højt op. Du skød højere op. Det er dig, hvor man gør det selv, mig. Du skød cirka der. Lige der. Men det var også det, jeg gjorde, din idiot. Du er skød. Okay, han står lige der, Lasse. Lige der. Ja, der! Jeg skød gennem døren. Du slog mere skråt. Du står her og så skyder skråt. Der er jeg. Og bare gå væk. Nu er jeg ikke mere ammo, det er flot. Lad os skride. Vi ser om du har lockpicks. Ja. Raid 2. Jeg går lige over til ham hardware, så må jeg lave noget ammo. Hvorfor tog vi ikke min bil, din spasser? Vi er forskellige veje, jo. Det vidste jeg godt. Kør nu. What up, Simon? Hey, hvor er han? Hvor er han? Han er ved banken. Okay, nu skal jeg have min hævn. Han er på vej ind i hvert fald. Og hans lorteven er der også. Nikolaj Weisse. De er her, Lasse. Ej, det er til mig gået af bilen. Ham der, det er til mig. Og så ham der inde i butikken, han er Nikolaj.
T-bang, T-bang, T-bang. T-bang den faggot. Han lockpicks, har ikke nogen lockpicks. Hvor blev han af? Nå, jo, han døde. Og prøv at finde sammen, der er hans ven der. Og se om han har nogle gode ting på sig. Han har ikke noget. Fuck ham så. Jeg skal lige have noget armor, jeg løber lige over til ham. Hvad fanden er det, der brænder? Hvad? Hvad fanden er det, der brænder derovre? Brænder hvor? Ja, hvor? Over ved banken. Nå, det er, der har været en bil, han er disconnected. Der er en, der skød skudt hans bil. Nå. Hvad er det nu, jeg skal bruge for en lockpick? Hvordan, hvad er det nu, jeg skal bruge for at lave armor? Jeg finder lige, hvad det er. Ja, for jeg gider ikke at tjekke det hele tiden. En chunk plastik, en bullet casing og to pieces of metal. Ja, nu skal jeg så have 5 stykker sådan cirka. Du skal have 5 metalpolis, 5 pieces of metal for at kunne lave 5 bullet casings, ikke? Og så skal du have 5 chunk af plastik og så 10 pieces of metal oveni. Og hvor meget metal på polish skal jeg bruge? 5. Nå, jeg havde allerede nogle af dem. Og skal du bruge 15 af piece of metal i det hele, ikke? Jeg bliver ikke. Piece of metal, hvor det er han? 15. Ja. Jeg har ikke nok penge. Oh my god, rend mig i røven. Nå, nu kan jeg da lave nogle ting. Jeg kan lave en shotgun, men det skal jeg ikke bruge sådan en skid. Bullet ki- ah, man! Hvad er det, jeg mangler? Fuck mit liv, man. Jeg går lige over til drug dealer, så jeg kan sælge mit... What the... Jeg glitcher, når jeg... Eller... Ja, det er bare... Jeg forstår ikke, hvorfor jeg er din samme booster er der, men det er error for mig. Ja, når jeg render ind i den her, så fucker jeg bare helt op. LOL! Okay, nu har jeg ikke mere armor, så er vi fucked, hvis de kommer efter os igen. Jeg har masser af armor. Nå, så giv mig noget. skal vi finde et hus, vi kan raid? Her. Okay. Du har altså selv købt noget, altså. Jamen, bare jeg... Jeg har ikke givet at købe alt min Mariana. Men jeg har fået 500.000. Ja, jeg render lige over til ham og tjekker... Nå, min bil er lige der. Jeg render lige over til ham og tjekker, om han har nogle ting. Start nu. Det er irriterende, at jeg ikke har nogen lyde, mand. Hvorfor? Så må du lige så kopiere lige alle mine lyde til dig. Ja, men ikke nu. Jeg gider ikke lige nu. Nej, jeg Ah, det er fucking great. Nå. Jeg troede lige, jeg var stuck. Øj, for helvede. Jeg var lige stuck i væggen. Men jeg opdagede, at jeg kunne gå ind i min bil. Nå, GG. Kom nu, start! Sådan er. Jeg har... Jeg smager faktisk en 5. Det har jeg sgu da mistet meget af. Oh, sweet! Hvad? Han vil gerne købe. Køberen? Ja. Han vil gerne købe weed, men... Åh, oh, dejligt! Nej, pis, det vil han ikke! Oh my god, din køn! Stod lige, han gerne ville, så der jeg trykket på den sådan... Nej, jeg har rigeligt af det lort. Han køber svampe. Ja, men nu har jeg så ingen svampe. Jeg får næsten lyst til at bare købe den der... Det der rimelig store hus med den der have der. Kan du huske der, hvor vi satte nogle ramper op ude i den der baghave der, så lavede vi stans med vores biler? Det griner. Mens vi plantede. Ja. Det gik bare galt. Det er sjovt. Holy sh... What the? Hvordan kan jeg være stuck sådan her? Hallo. Prøv lige at komme ind i byen og tjekke det. Prøv lige at tjekke.
Ej, oh my god, så var der ham der Jens, Jeff Johnson, der bare sørgede for, at jeg var vendt på hovedet nu, mand. Lol, det er min ven. Hvor er du for helvede? I byen, din narrøv, mand. I byen, din idiot. Over for tankstationen. Oh my god, det er jo som så lige sagt, jeg var lige ved banken, din homo. Så siger du i byen, jeg ved sgu ikke, hvor helvede i byen du er. Nej, prøv at prop push up, lortet. Det kan jeg se. Kom nu. Ej, nu skubber han den op på et tag! Ej! Godt, jeg er hans buddy. Hvor fuck er den? Han smed den op på det der tag. Deroppe. Det der? Ja, nej! Det andet. Det der. Herover. Ja. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Er der nogen admins inde? Pis. Nå, vi sjov Wraith, kom. Jeg har en bil. Ja, jeg skriver. What up, nigga? Ja. Jeg henter min bil. Nej, det må vi faktisk ikke, det der. Hvad for noget? Vi må ikke komme ned på den der måde, fordi det er parkour. Åh. Så ser der bare en sad smiley. GG. Fuck. Jeg kører! Hvor helvede er min bil? Hvor er den egentlig? Har du klip? Haha. Gå nu hen. Cirka. Ja! Okay. Hvordan? Hvor jeg kører. Nej. Okay, hvor er det henne? Vi skal over i apartments, vi skal rate ham der fækken. Ja. Okay. Kæft, du kører dårligt. Luk røven. Så! Jeg kørte da, like a boss der. Jeg kører. What? Nu er jeg stuck. Oh my god. Jeg mistede også en Ole i sidste, da vi blev raided. Hey, kan du ikke lige prøve at push mig væk? Hvis du kan det. Så! Skal vi ikke fuck nogle noobs op, man? Ja, hvis du får ham der Jørgen op, eller fucking Hans, eller helvede det var. Du har lockpicks, ikke? Jeg har lockpicks. Det er måske ikke så smart. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg trykker på rifle ammo, og alligevel bliver mit våben ikke lavet. Det. What the fuck? Hvorfor kan jeg ikke? Fuck, man. Hvad? Når jeg trykker på rifle ammo for at aktivere det, så bliver mit våben ikke lavet alligevel, eller så får den ikke ammo. What the fuck? Min gør. Sad. Nå. Så tager det A'er på igen. Så ikke drop det, din homo. Jamen, det gjorde jeg også lige før. Så prøv det igen. Du skal bare tage en ud af din inventory. Jamen, det gjorde jeg også lige før. Se, den gider ikke. What the fuck? Det værste er, at jeg mister armor på det her, mand. Så laver du over her, mand. Det gør jeg jo nok også. Så reconnect din homo. Langt ude en gang imellem. Du kunne sgu have sagt dig selv. Nej. Lortet. Sådan der. Så må du sige, hvornår fanden du er kommet ind igen. Det er så tød. Med den her bilen sluger bare benzin som ind i helvede. Det er sjovt. Det er ikke sjovt, den sluger benzin. Jo. Nej. Jo. Jo. Så er du bare nede. Skød du ham lige. Eller solo raider du bare. Nej, jeg var til at køre ind i GF. Nå, GF? Ja, min ven.
Det var ikke sødt. Jens Weimann i sin Mini Cooper. Mr. Beanbean, mand. Mr. Beanbean. Ej, jeg faktisk lige prøve. Det er gennem i nogen server. Ej, sygt, det virker den her gang. Nå, nice, jeg får alt mit armor igen. Man kan engang imellem røve de her lorte mennesker, der står bag disken i banken. Okay, det virker igen. Jeg kommer. Med min pro driving. Hvor er du? Jeg er i byen. Okay. Kør nu din lorte bil, mand. Safe zone. Er der nogen safe zone, sagde han? Ja, i banken. I parkeringspladsen må du ikke stjæle bilerne. Og du må heller ikke stjæle en bil ved andre, alle mulige andre steder. Og okay. Hvor i byen er du så? Banken, okay. What the fuck er der sket med hans bil? Fuck det dog. Radar. Okay. Vi kan få, ja, du skal ikke køre over. Så er det værd med at gå i vejen. Jeg prøver lige. Ja, han planter nu, kan jeg høre. Ja, det kunne jeg nemlig også høre. Ej, jeg køber ikke Mariana, det er nede. Jeg ved ikke, om jeg skal kaste en molotov. Ej, det får vi ikke rigtig noget ud af. Skal vi ikke bare rate ham på gammeldags manér, så måske smutte ham? Du står her og kigger ned, om der kommer nogen, fordi jeg vil ikke have, du står i vejen, når jeg dør. Ja. Yeah. Step away. Du siger bare, hvis jeg skal komme. Skal jeg? Nej. Jeg holder øje nu. Jeg havde bare det der med, når man har taget bum på, at når man ikke sigter. Nå, der er åben, lad os stå åben, kom op. Hvorfor skal jeg lede igen? Okay. Der er åben. Husk altid, når du raider, luk døren. Bare lad være at stå så tæt på. Kom nu op. Ja, gør du. Okay, jeg holder øje. Hvad fuck skød han efter? Gå væk fra den dør, mand. Bare bliv stående der. Du skal ikke tænke på mig. Du skal bare tænke på mig. Årh, jeg tænker da på dig, ej, nødt. De stjæler vores bil. Nå, det gør de bare. Det er dårligt, mand. Hvad ej, mand. Sigt på den dør. Jeg sigter jo bare den dør, ikke?
Jeg flytter altså det der kokain. Skal jeg gå ud til trappen igen, eller? Nej, bliv. Jeg vil ikke have, at du dør, og så dræber de mig bagfra. Du skal bare stå der, forældre. Kan det være så svært? Jeg står der, mand! Er du blind? Hey, hey. Nå, det er dig for helvede. Hvorfor står du der for mig? Fuck. Hvor kæft, det ser dumt ud, når du har våben på, mand. Det ligner, du bare har den gennem skridtet, mand. Jeg får virkelig lange nosser af det, kan du ikke være? Det er det, jeg hader, når man raider. Der er en eller anden fact, der skal åbne den dør. Hvornår åbner den der dør? Hva? Hvornår åbner den der dør? Det var tæt på. Nu blev du færdig stående. Jeg vil få virkelig lange nosser af dig. Helt sikkert, du blev stående der. Det er da pisse, jeg ser, når du skal blive ved med at gå frem og tilbage, mand. Det er sjovt at se dig rage. Jeg bliver virkelig sur, hvis du kommer til at stå i vejen for mig, og jeg dør. Du, så gider jeg ikke at spille gamer med dig mere. Rage, mig. Ja, jeg hader noobs. Det hedder du også godt. Du skal bare holde dig for de regler, jeg har. Du skal bare blive stående der og sigt mod døren. Færdig bummer, lad være åben døren. Jeg ved, hvad jeg ser det. Tænker, når de finder ud af, at ham, der laver deres video, er fucking rage kid, mand. Jeg går lige an, bror. Bare bror. Prøv at se, om du kan tage det og coke imens. Nej, det planter jeg nu. Jeg venter først til om 8 minutter. Fuck, kan du ikke så kigge mod dig? NEJ! Der, jeg kan høre, når døren er åben, din spasser. AK alle sammen her i den her server, du er nede. Jeg synes, den er for skæv her. Ja. Det ser du også i går. Ad. Nej, det burde hun ellers ikke. Jeg ved ikke, hvor stort det chok hver gang, men så tror jeg hele tiden, du hamper, fordi jeg kigger sådan her. Kæft, jeg er for lange nosser. Det er da, hvad du skyder mig, mand. Nej, fordi så vil jeg jo nok. Kæft, du skulle se dig selv med den lockpick. Hold da kæft, nu er der bare blod ud over det hele, mand. Men jeg kan ikke finde at brække mit ben. Sig nu, den dør jo, mand. Jeg prøver! Så gør det! Hurtigere! Skyd nu. Hold nu. Okay, pum. Ikke dig. Hvor lang tid kan det tage for at åbne en dør? Shit, man. Næste gang jeg løber, så skyder han. Åh, hvor er det dumt, man. Det er derfor, man aldrig skal bruge øver, men det er så nemt at raise ham. Hold da kæft, der var... Åh, det der! Høj kæft, det er endnu et dårligt skud, mand. Han ramte ikke? Det ramte op i loftet, prøv at se. Ej, en freak, mand. Der er en, der kom op. Sikker? Jeg tror... Bare blive... Vil du ikke være sød og kigge på døren? Jeg kigger på døren, dit blinde... Fjol. Fuck, jeg var dum. Der kommer en, Lasse. Ja, jeg ved det. Eller det ved jeg ikke. Mine hænder sveder virkelig, jeg får lyst til at tørre dem. Kæft, der blev jeg ramt. Dør du ikke snart? Ja, yeah, Mary enjoyed. Jeg skal bare stå her for Regan. Den hedder han, men sjovt. Hvad? Ej mand, jeg får lyst til at åbne den dør, så gå ud og så kommer Killslick. Hej! Bare
eneste, der skriver sup, og så er der en eller anden flag, der skriver højt. What? What the fuck? First time ever. What? Fik jeg fandme. Jeg fik ham nogle gange der. Kunne du høre det? Ja, hey, jeg kunne høre det. Var det dit rum? Det var mit. No. I see you on the server. Ej, that grammar, that kid. I'm always on. I always do. Not. Hvor meget HP har du? Jeg er fuld. Åh, oh, sweet. Åbn nu den dør for helvede. Jeg prøver! Så gør det noget hurtigere, mand! Ja. Kæft, det keder mig! Det gør jeg sgu også selv. Og du gør ikke. Nej, det gør faktisk ikke. Den lille pumper faktisk lidt i mig. Der er en, der kommer. Det siger du hele tiden, men der er aldrig nogen, der kommer, din nar. Var det dejligt skud der? Jeg skød sgu da ikke. Åh, oh, lugter godt. Hvad sker der? Er du åbnet? Oh. Nej, jeg er død! Lort. Dræb ham, dræb ham, dræb ham. Jeg fik ham. Godt. Jeg tager din lockpick. Og der er hans AK. Oh my god, han har nice ting. Åh, oh, 2 minutter, så er de færdige. Tag lige alle, tag alle mine ting også. Ja, ja, jeg har taget det. Jeg venter bare lige til det er færdigt, så skrider jeg igen. Godt, godt du nakker om. Tag lige coke. Ja, men det er det, jeg siger. Jeg venter lige til planen er færdig, så tager jeg det. Jeg camper bare lige herinde. Ja, jeg tager... ja. Jeg gider ikke. Gider hvad? Der var sådan nogle pølsehånd, så tager jeg det bare senere. Jeg gider ikke lige nu. Fright. Ikke sådan nogle din fucking perverse strædder, mand. Jo, sådan nogle. Jeg tror ikke, han forventede, at jeg var her. For det var kun dig, der irriterede dig. Nej, nej, ham. Der er han jo. Hvad? Der er han, står her, jeg løber med ham. Han stod ved mig. For at nogle 2 kønne, så var rated ham. What up, nigga? Når jeg tager stofferne, så vil jeg skrive, thanks for the drugs. Gør den, jeg burde. Jeg følger efter ham. Hvis han kommer ind i apartments, så nakker jeg ham. Det vil jeg lade for ham. Hey, der er en dør mere. Kan du ikke lige, når du kommer op, lockpick den op? Han har ikke noget. Hey, hvor mange planter er der i det rum, du er i nu? Der er 2 i den der... ja, der hvor vi var. Og så er der 5 inden der, hvor... nej, der er 4. En... ja, så har han... så kan han ikke plante mere. Nå, no, okay. Han er en noob. Han er ikke engang VIP. En VIP? Nej, han er ikke VIP, det er det, sagde. Oh. Eller det var det, jeg mente. Jeg holder øje med ham. Ja. 12. Han lige kigge sig for, og så går over vejen. Kid. Betyder det ikke, at han er kid, vel? Oh my god. Nå, jeg sælger jeres apartment nu. Fucking noob. Det gør han bare. Oh, så er han sweet færdig. Købt. Så mangler jeg bare... Penthouse også købt. Ja, hvad hedder han? Hans Stovemann. Hvad hedder han? Hans? Hans Stovemann. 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 Ja, bare Hans. Du skal skrive din advert, det der metagaming. Åh. Det er sjovt jo at se, så alle kan se det. Det kan de også i en advert, din homo. Åh. Jeg kan bare ikke se dit navn. Åh, nå, lort, jeg kan ikke se, hvad drug dealer køber. Kan du ikke lige se, hvad drug dealer køber for mig? Ja, jeg skal lige plante det her færdig. Der er 1 minut, så er hans coke færdig. Bare tag det for helvede. Nej!
Oh, jeg kan høre et eller andet. Der er nogen, der kommer. Så tag det. Hold nu kæft, jeg skal plante færdig. Nå, det var killstick. Nå. Nå, han vil raid alligevel. Kunne det være sjovt, hvis jeg nakkede ham? Nej, jeg flår rundt som admin og holdt øje. For helvede er han? Han flyver omkring mig hele tiden. Det er fordi, du har... givet dig selv et dårligt ryg på den her server. Nej, jeg kan ikke gjort lige mig. Der er og det er derfor en raid supporter dengang. Nå, måske kan jeg så ikke. Men der er svart to af dem, som faktisk godt kan lide mig. Det er nice. Aha. Det er, det er min BF i den her server. BFF. Ja, man. Okay, jeg er færdig. Jeg kommer lige over til drug dealer og se, hvad han helvede han køber. Ja, hvad for en af dem? Det er lige meget. Der er to drug dealers i de byen. Og jeg køber det samme, eller sælger det samme. Vil du have noget af lortet? Ja tak. Sku da. Vil du have potterne? Nej, du kan faktisk bare beholde det hele, hvis jeg må få AK'en og min MP5. Og min lockpick. Jeg så ikke nogen MP5, men... Finish, du må ikke. Nej, du var død på stedet. For jeg fandt, jeg kan sgu da ikke... Jeg nåede en gang... Jo, han nåede at finish der, og så løb jeg frem og skød ham. Ja, men... Der var der så. Han nød ikke at tage den i hvert fald. Jo, for der gik først 3-4 sekunder før jeg løber frem og skød ham. Nå. Men de lockpicks fik jeg i hvert fald. Det er super. Så vil jeg... Vil du bare have coke? Have det coke han havde? Nej, ikke det ikke coke. Jeg sælger ikke coke. Jeg samler ikke på coke, jeg samler på marihuana. Whatever. Hvad så? Det var irriterende, han... De køber aldrig, mand. Pisse irriterende, mand. Køber han har... ikke noget? Hva? Køber han ikke noget? Han køber ikke noget. Jeg tjekkede det weed, fordi han, der var stod ikke noget med coke, mand. Der står, hvad han køber, og... Øjeblik. Jeg tjekker lige ham. Når du trykker E, så spørger hvad, om han selv, ja. Om du vil sælge noget til ham. Nej, der er ikke nogen af dem, der vil... Jeg har tjekket dem. Jeg har tjekket alt. Jeg kan se, du lige går forbi mig. Ja. Hvorfor spørger du så, hej? Nå, skal vi lige... Skal vi rate nogle... Jeg vil gerne have halvdelen af mine potter. Af de potter, vi fandt. Sure. Right, YOLO, du får bare hele lortet. Nå har jeg din lockpick. Og vil du have AK'en? Ja. Så vil du bare beholde resten. Lockpicken, hvor den er der? Jeg skal ikke bruge lockpick til en skid. Øj, jeg har to faktisk. Nice, bare giv mig. Sådan. Og så lige hent min bil, fordi vi skal til MTL. Javel mand, hvor er din bil? Det ved jeg ikke. Oh wow, så kommer de... LOL, det er African Cookie! Det skal du fandme ikke på mig om. Den er her. Hey, jeg mener faktisk, min bil er der. Jeg reconnectede efter, at han havde smidt den op på taget, ikke? Okay. Nej, det er sablet. Jeg har jo lige været inde i den, din homo. Ja. Er det ham der, Nej. Jeg ved det ikke. Hey, what the fuck? Der er lige African, African. Jeg henter lige min bil. Ja. I don't give a shit. Hvad nu?
Den her Mokwee-bil, der kan ikke køre 30. Den kan ikke engang køre 40. Så kører jeg kraften af min væg. Nå, men jeg kommer. Jeg skal bare lige. Jeg skal også lige tanke op. Øj, jeg vil huske, der var uendelige stamina, mand. Det er pisse irriterende. Hold det fristen at køre om den. Bigfoot 190. What the fuck? Jo, Jens Weimann, ham skal jeg køre ned. Kan du se? Nå, jo, jeg tror du vil jagte mig. Du har godt lavet det der, så undviger du den der lille Romo, der kører. Ja, man, nu kører jeg ind i ham. Boom. Ups! Der er en, der har en ATV. Lol. Kom, vi kører til MTL. Ja, MTL, hvor fanden er det henne egentlig? Bare følg mig. Eller har været Road Creep, der tager min bil. Kør nu for helvede! Hvor fuck er I henne? Der lige før. Ja, men jeg er der nu. Hvad så? Hvad så? Me! Jeg er inde i bilen. Ja, det kan jeg se. Hvorfor skal han dytte? Det er pisse irriterende. Så dytter jeg fandme også. Så dytter vi alle sammen. Yeah! Hurtigere! Gud, lad være. Det er sjovt. Hvorfor kører han herind? Fuck, skulle jeg vide det fra. Fuck, skal du for det? Nå, det er det, man skal bruge dig med til. Åh! Oh my god, jeg var lige ved at køre ind i ilden, mand. Du dør ikke af, hvis du... Det er kun, hvis der er to passagerer inde i bilen. Nå, den hele. Ja, det er dårligt. Din homo! Ej, jeg skal lige ud med den her. What the fuck? Hvad laver han? What the hell are you doing? Kunne du ikke bare gjort? Ja? What the fuck laver han? Er det et baseball bat? Ja, ja. The fuck? MP. More problems. What the fuck? Nå, du skal fandme ikke bakke mig ned. Nå, jeg går lige ned og tager noget af det, så. Ja, jeg går også nu. Vi ses. Hej.